Åh, oh, der var lige en enkelt sjovere. Ej, hvor er den fin! Det er da meget skægt. Det er jo nærmest Brexit. Næsten, ja. Brexit-sjovere. Kom til et par hyggelige timer i Køkkenfreak, hvor du kan slå dig løs og farvelægge dine helt egne fyldte chokolader. Du lærer alle de processer, der ligger i at lave fyldte chokolader. Du får opskrifter med hjem, blandt andet på nogle forskellige lækre fyld, som vi putter i. Og du får en hel del med hjem også, som du selv har lavet. Hasselnødcremen. Og højt op noget limpertrykken, og så går den på.